Der var en U11-kamp, hvor jeg spillede, det var syvmands dengang der, hvor der var en træner, der kom og sagde, ej, I ligger jo højere end også en tabelle, og så er du alligevel en middag og kvartalspiller for årgang over. Så, ja, det har jeg. Så jeg kan udpege ham, det er ham der. Så, han er den yngste på vores hold. Det var dig. Jeg har spillet for Morud, ligesom jeg. Det er jo derfor, jeg er her i dag. Det er jo fordi, at jeg engang selv har spillet her. Men det er også dejligt at komme tilbage til, hvor man startede. Ja. Hvor det hele startede. Det var en dejlig stor mod Randers og OB. Ja. Så. Jeg tog det bedste straf i verden. Skal vi prøve at køre noget målmandstræning? Det bruger vi meget til opvarmning, det her. Så får vi måske 100 spark i handsken med masser af power på. Og så er det vigtigt at hele tiden at prøve at gribe bolden, sådan som du lige gjorde. Er du klar? Sådan der. Jeg har faktisk en lille gave til Morud IF på 60.000 kroner, som OB gerne vil give i forbindelse med mine 10 kampe for Superliga-holdet. Der er lidt til Morud, og det synes jeg er perfekt at kunne give tilbage til der, hvor man kommer fra.